Det, der er i det, det er, at hvem er det, vi skal træne i det her? Det er Saga. Det er Saga, der skal blive god til det. De andre kan det jo. Så det, der ligger i det, det er, at hun får jo mange flere Sagaer, end de andre får Easy Honey og Smiller. Og man starter altid med, at det kan betale sig for hende, sådan fordi der er lang tid at vente, hvis han skulle have, og hun skal have, og hun skal have. Og det samme kan I gøre ude i gæstevognen stadigvæk, med at det er sådan her, at vi træner det. Så det jeg gør, det er at tage en godbid op, og så siger jeg, Saga, det gør ikke noget, hun kigger på mig i forvejen. Saga, det skal kunne betale sig at hedde Saga, ikke? Ishi. Saga. Smiller. Saga.